How about his point production? 6 points in 4 minutes and 3 rebounds in 4 minutes. Harris been able to get there. Even stayed with it and got the putback. Harris on the wing. Got a deuce. And the main reason why Arkansas is up 7 in this ball game tonight. Barris with a 3 and way off that 3-point line. Barris left open. Gets the 3. Trains me. Maybe it's the smell of gasoline. The millions pay me. It's easier to talk to my PC. I live to function on my own is all I know.
men og begge hold satser meget på deres trepoinger. Her er i hvert fald muligheden for endnu en trepoinger. Eller i hvert fald trepointsspil. Det er sin fjerde fejl. Han kommer over her og hjælper Jens Nissen. Og jeg ved ikke, om det bliver en fejl for at slå eller skubbe. Billy Farris. Yes. Bruce Fields til Billy Farris, og det kan han. Og det viser. Jeg tror, han kunne være en rigtig god mand. Og endnu en gang, så og han er egentlig lidt over, så også Svendborg, der er sådan 3 mand. Det er meget jævnt med 6-7. Faktisk med Svendborg i forrige. Stor mand i secondary break, og det kunne Team Sindal også gøre lidt mere. Eller så vente og så få en svunget godt rundt ind i den side. Vi snakker altså hele tiden om det. Og Billy Farris. Farris for lov. Her har vi den. Godt forsvarsspil. Vi har Thomas Pras, Allan Madsen, og så tror jeg 24 sekunder ryger. Flot forsvar. Et af fokuspunkterne, ikke? Og så leger Montemaggi lidt ude på siden, og rammer han Jeff McRae. Og det er faktisk noget, han kan som stor mand. Han kan godt sætte den. Billy Farris. Baseline op. Bruce Fields viser det er utroligt stereotypisk, at Ingrid spiller Svendborg. Når Bruce Fields kommer og så er det Andreas Blok i godt tempo frem af banen. Billy Farris kommer med. Og så er Svendborg altså i foran. Og Magnus Frederiksen. Og så kommer der endnu en 3-point-scoring i kampen. Men de har vel også haft problemer med penetreringerne. Og Billy Farris. Han bliver skubbet ud.